God eftermiddag. Så starter vi med at slå stemningen an med lidt guitar, som vel nok et eller andet sted har fundet sin inspiration i noget Jimi Hendrix fra slutningen af 60'erne. Jeg hørte i hvert fald lidt Electric Ladyland stemning over det. Og det er sådan set meningen med den næste time her, at vi skal prøve at føre jer en lille tur tilbage til utopiernes tid, slutningen af 60'erne, og mere præcis der, hvor de danske hippier i sommeren 1970 prøvede at omsætte en utopi til virkelighed og simpelthen lave et nyt samfund på en mark i Thy, det som i dag hedder Thylejren. Og der har jeg været så heldig, at mens jeg var i gang med at lave research på mine to bøger om hippierne, så mødte jeg selvfølgelig en masse af dem, der havde været hippier dengang, og en masse af dem, der havde været i Thylejren i sommeren 70. Og en af dem var tømrer Claus, som alle, der var på Thylejren, husker, fordi han havde også sin elektriske guitar med dengang. Og så sad vi og kom til at tale om, hvor meget musikken i virkeligheden betød for hippieoprøret. Og det var en lille smule mærkeligt at skrive en bog, hvor der ikke var, altså der er jo ikke, det er svært at putte musik ind i en bog. Man kan godt skrive om, hvem der spillede, men man kan ligesom ikke spille musik i en bog. Det kan man jo så alligevel, kom vi til at tænke på. For hvis man laver en lydbog, så kan man lægge musik på. Jeg kan ikke rigtig huske, om det var min idé eller Claus' idé, men det var nok sådan, at den opstod lige midt imellem os. I hvert fald besluttede vi at lave et, kan man se bagefter, helt umuligt projekt, nemlig at det er ikke så umuligt. Jeg læser bogen op, og Claus komponerer musik til den. Jeg tror ikke, han på det tidspunkt vidste, at jeg ville skrive en bog. Det ville tage 36 timer at læse op, og at han derfor også skulle komponere 36 timers musik. Men det endte altså med at lykkes nede i kælderen under Claus' villa i Herlev. Og i aften vil vi så give et par numre fra den bog. Og lige der, hvor bogen og jeg selv og Claus og Thylejren mødes, det er faktisk i det første kapitel, som simpelthen handler om dengang Claus tog til Thy. Og jeg skal måske lige, inden jeg læser et stykke om Claus' tur til Thy i sommeren 70, sige, at Claus egentlig var blevet uddannet tømrer, men så havde han taget et LSD-trip og taget ud i Marcellisborgskovene ved Aarhus, og så fandt han ud af, at det der med at være tømrer, det var vist ikke lige sagen. Så fandt han en telefonboks i nærheden og ringede til sin mester og sagde, at han kom ikke på arbejde mere. Og hvad skulle man så gøre? Ja, så skulle man selvfølgelig spille guitar. Så da Claus så, at der var nogen, der søgte om hjælp til at lave et nyt samfund, altså inden den her Thylejr åbnede den 4. juli 1970, der var der nogen, der lige skulle sørge for, at der var noget vand, nogle toiletter, nogle køkkener og sådan noget, fordi der kom faktisk tusindvis af hippier op til den her mark, og der var ikke andet end en mark som udgangspunkt. Så der skulle simpelthen bygges. Og det synes Claus var alletiders, fordi her gik alting op i en højere enhed. Han tog sin værktøjskassen hedder den. Han tog sin værktøjskasse i den ene hånd, og sin elektriske guitar i den anden, og så tog han op til Thy. Det første menneske, Claus stødte på, hed Henning Prins. Han forklarede, at han boede i den ene ende af den gule skurvogn, som stod på marken, men hans kammerat, Leif Varemark, boede i den anden ende. Det var de to, som et par måneder tidligere på værtshuset Drop-In i København havde fået ideen til et dansk Woodstock i Thy. Men i modsætning til Woodstock-festivalens tre dage, så skulle Thylejren vare i 2,5 måneder. I Thy skulle der nemlig være tid til at eksperimentere med helt nye måder at leve sammen på, uden borgerlige normer, autoriteter og ledere.
Det skulle være et sted, hvor man ophøjede øjeblikket og fællesskabet til den højeste autoritet. En afprøvning af det gode i mennesket. Visionen var simpelthen at skabe et nyt samfund. Der var noget Freak Brothers tegneserie over de år, fortæller Tømmer Claus. Forstået på den måde, at der ikke var langt fra ord til handling. Vi tog en hurtig beslutning, og så gik vi i gang. Claus begyndte at pakke ud, mens Henning Prins fortalte, at resten af holdet i lejren var taget til Vesterhavet for at bade i middagshede. Henning var vældig begejstret for både Claus' musikanlæg, værktøjskassen og hans ønske om at gå til hånde i lejren. Henning inviterede straks den nytilkomne til at flytte ind i sit eget lille rum i Skurvogn. Claus flyttede sit grej ind til Henning og fik en rundvisning på de 200.000 kvadratmeter jord, som organisationen, der simpelthen hed Det Nye Samfund, netop havde købt for lånte penge. Arbejdsholdet var så småt gået i gang med at gøre forberedelser til at indlægge vand, bygge toiletter og alt det andet, som skulle betjene de tusindvis af deltagere i Danmarks første festival. Midt på området skulle opføres en scene til teater og musik, store militærtelte skulle rejses til møder og overnatning, og en hovedgade skulle indeholde butikker og boder med mad og kunst og politik. Det hele manglede sådan set bare at blive bygget i løbet af de næste 2 uger. I dagene efter Tømmer Claus' ankomst fortsatte hedebølgen, og snart begyndte dagene at flyde sammen. Tømmer Claus husker, at Leif Varmark tilbragte meget af tiden inde i sin halvdel af Skurvognen sammen med en kvinde, og at deres aktiviteter ofte fik hele Skurvognen til at ryste og gynge. Det husker Leif Varmark ikke. Og han har en anden forklaring på, at Skurvognen nogle gange dirrede og rystede. Når man gik over gårdspladsen ved frokosttid, blev man mødt af en forunderlig, voldsom og profetisk musik, fortæller Leif Varmark. Med nærmere undersøgelse opdagede man til sin forundring, at det var Skurvognen, der rystede og dirrede, mens den sendte de stærke toner ud i rummet. Den gule vogn stod langs fyrehegnet og lå og græd, rasede, triumferede og svømmede hen. Vågede man sig indenfor i det trange, musikmættede rum, blev man lukket ind i en sælsom verden, hvor et ensomt menneske ved hjælp af alverdens teknik var ved at forlade sit jordiske legeme. Det var umuligt at se, hvor Tømmer Claus holdt op og hvor hans apparatur begyndte. Hans hurtige, febrilske fingre, hans spændstige krop med de pludselige bevægelser, hans lynende blik og sammenbitte ansigt. Alt gik i ét med guitarens strenge og knapper og ledninger og lamper og knapperne på forstærkeren og pedalen og omstifteren. Flere husker Tømmer Claus' guitarspil både før lejren og på selve festivalen, men selv lægger han ikke så meget vægt på de bedrifter. For mig, fortæller han, handlede det i første omgang om at møde folk som Henning og Leif, erfarne hippier, der oven i købet kunne få noget til at ske. De dage, da vi gik og byggede lejren op, var det perfekte hippieliv. Eventyrligt og lykkeligt på alle måder. Smukt, varmt, venskaber, formål, mad, vand, øl, bål, sol, måne og stjerner. En tidslomme. Det var helt uundgåeligt, at det næsten blev et antiklimaks for mig, da lejren for alvor åbnede. Henning Prins, nej, vi er ikke helt færdige nu. Henning Prins, som efter lejren inviterede Tømmer Claus til at spille bas i sit og Varmarks orkester, der selvfølgelig hed Brødrene Sindssyge, har en ganske anden erindring om tiden op til Thylejrens officielle åbning den 4. juli 1970. Præsenteret for Tømmer Claus' beskrivelse af deres første møde i Thylejren, udbryder Henning Prins. Tømmer Claus! Men han var der overhovedet ikke med i forlejren. Henning Prins benægter at have mødt Claus i lejren før åbningen, end sige nogensinde at have boet sammen med ham i den gule skurvogn.
En opringning til den praktisk ansvarlige for forlejeren, han hedder Leo Jespersgaard, bringer en tredje version af historien for dagen. Tømrer Claus og Henning Prins, udbryder Leo Jespersgaard. Jamen, Henning var jo slet ikke med i forlejeren. Han sad over i København og drak bajer og fik gode idéer, som han så ringede over til os med. Han var vel nærmest farlig med en hammer i hånden. Tømmer Claus undrer sig over, at han er en prins, slet ikke kan huske ham fra forlejren, men tilføjer, at det er både logisk og klart, at Henning har fyldt mere i mit sind, end jeg har fyldt i Hennings. Efter i begyndelsen af 2010 at have læst ovenstående tekst, giver Henning Prins i en e-mail udtryk for, at han blev dybt chokeret over Leo Jespersgaards udtalelse om, at han slet ikke havde været i forlejren, og at han ville gøre mere skade end gavn med en hammer i hånden. Ufatteligt! Leo og jeg har foruden at arbejde tæt sammen i forlejren, også arbejdet som håndværkerteam i kollektiverne, og ingen ved bedre end Leo, at jeg har hænderne skruet rigtigt på. Henning Prins tilføjer, at han efterhånden må sætte spørgsmålstegn ved selve interviewformen. Man kan slet ikke rumme al den erindring på et par timer, som han siger. Selv er han således kommet i tanke om, at han da udmærket kan huske Tømmer Claus fra forlejren. Halvanden time senere meddeler Prins, at han i mellemtiden har ringet til Leo Jespersgaard, som nu overhovedet ikke kan mindes, hvad han tidligere har sagt, og er dybt forbavset. Ifølge Prins kan Jespersgaard nu udmærket huske, at de to har arbejdet tæt sammen i forlejren. Til disse uenigheder bemærker Leif Varemark, at han for sit vedkommende ikke husker noget som helst. Eller som han formulerer det, jeg nossede rundt for mig selv og lavede ikke en skid. Tak. Det er klart, at jeg skriver dette første, i slutningen af første kapitel i bogen, for ligesom at antyde, at jeg fik nogle problemer undervejs i arbejdet med den her dokumentariske bog, fordi at hippierne i høj grad huskede, hvad der var foregået meget, meget forskelligt. Jeg har også oplevet det før med andre bøger, at folk simpelthen husker forskelligt og husker forskelligt i forhold til, hvad der måske står i nogle arkiver, jeg rodede rundt i. Her var ikke så mange arkiver at rode rundt i, så jeg var meget overladt til folks erindring. Og det her var et af de første episoder, hvor jeg kom hjem til min kæreste og sagde, prøv lige at høre, hvad jeg har hørt i dag. Altså, alle er uenige om, hvem der overhovedet var til stede i starten af den her lejr. Hvordan skal det dog gå? Og det blev kun værre og værre med tiden, var jeg ved at sige. Så man kan sådan set stille spørgsmålstegn ved, om det overhovedet kan lade sig gøre og beskrive noget, hvor alle mennesker har deres helt egen historie at fortælle om Thylejren. Også efter, at bøgerne er udkommet, er der mange, der har ment, at jeg har skudt helt ved siden af, selvom jeg virkelig prøvede at lytte til så mange som muligt, og så prøve at lave en fælles nævner. Det her var starten på Thylejren, og jeg vil lige følge op på det, Jacob sagde, fordi vi har faktisk billedet herovre, som på en eller anden måde var starten på Thylejren. Det er fra julen. I kan se, der er et juletræ. Kan I se det alle sammen? Skal jeg lige tage det? Tager det lige herop. Det her billede er fra julen, eller det er faktisk fra et par dage inde i januar 1970. Men juletræet er der stadigvæk. Og der er John Lennon og Yoko Ono. Og her er Yoko Onos datter, som var årsagen til, at de to kom til Danmark. Fordi det er nemlig Yoko Onos eksmand, som ligesom var gået lidt under jorden i Danmark. Altså flygtede så langt væk, som man overhovedet kunne, nemlig helt op til Thy i det nordvestligste Danmark med den lille datter. Men John Lennon og Yoko Ono fandt altså frem til dem, og her sidder de i sofaen, som står derovre. Er det virkelig sandt? Ja. Ja, det ser rigtig nok ud. Og heroppe står så lederen af Verdensuniversitetet, som også lå heroppe, Åge Rosendahl hed han, som altså blev en slags, i hvert fald ifølge ham selv, blev sådan en slags faderfigur for John Lennon, og blev ved med at besøge ham frem til John Lennon blev skudt 10 år senere. Når jeg siger, at det her er en slags forløber for Thylejren, så er det jo dels fordi, at Verdensuniversitetet faktisk repræsenterede nogle af de samme
idéer, som hippierne gjorde, nemlig væk med alle autoriteter, og i virkeligheden også væk med alle lærere. Nu skal vi lære af hinanden, og vi skal kun lære, hvad vi har lyst til. Han var ud af højskoleslægt, men sådan set en slags hippie før hippierne. Og det, der så skete ved den lejlighed, det var jo, at det gik verden rundt, at John Lennon han havde slået sig ned i Danmark, og nogen gidsen om, at han ville blive boende i Danmark. Og han gjorde også den berømte happening med at klippe alt sit hår af, mens han faktisk opholdt sig en hel måned over i Thy og boede i et lille bondehus. Så da Henning Prins og de andre på drop-in fik ideen til at lave en hippielejr i Thy, så fik de faktisk først ideen til bare at lave det her sociale eksperiment, hvor alle skulle være med til at bestemme, og hvor skulle det holdes henne. Det skulle selvfølgelig holdes i Thy, for det havde John Lennon jo besøgt et par måneder tidligere, og han havde ligesom peget på, at Thy måtte være stedet. Så grunden til, at Thylejren kom til at ligge i Thy, det er altså, at John Lennon havde været på besøg. Så åbnede Thylejren, og i den her bog, der beskriver jeg så, og i bind 2, som vi vender tilbage til, der følger jeg så det her eksperiment. Man har en mark, man inviterer et par tusind hippier op på marken, og så går man i gang med at lave kærlighedssamfundet. Hvordan kommer det så til at gå? Ingen ledere, ingen autoriteter, ingen regler, ingenting. Nu skal vi finde ud af det hele sammen. Og det kommer selvfølgelig til at gå både godt og også skidt, og det er så det, som bøgerne her følger. Vi tager en af de gode aftener. Det er dag 7. Der spiller et orkester lørdag aften på den 7. dag af Thylejren eksperimentet, som dengang var helt ukendt uden for en lille kreds på Christianshavn. De hed Gasolin, og de kunne ikke rigtig få lov til at spille så mange steder, fordi der var ikke nogen, der syntes, de spillede særlig godt. Men en gang imellem fik de altså lov til at spille i en kælder i et sted i København, hvis der ikke var andre, der stillede op den aften. Og på Thylejren fik de altså også lov til at gå på scenen lørdag aften. Optagelserne fra Gasolins koncert lørdag aften i Thylejren ses en langhåret og fuldskægget Kim Larsen, der med lukkede øjne halvvejs råber sig gennem bandets engelsksprogede sang. I gotta tell you, I need you so much, I could cry. Jeg var skide genert, så jeg turde ikke åbne øjnene og se på publikum, når jeg sang, fortæller Kim Larsen. Det var i den periode, hvor Frans Beckerli og Willy Jønsson fra bandet havde forbudt mig at spille guitar, fordi de syntes, det lød af helvede til. Så jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle stille op med mig selv på scenen. Når Frans spillede solo, og det gjorde han tit, så turde jeg åbne øjnene lidt. Og jeg kan huske, at der var en ung hippie, som dansede særlig energisk nede foran scenen. Det var Søren Berlev, fandt jeg ud af, den senere trommeslager i bandet. Willy Jønsson havde fået en meget kort ledning med til sin bas, og han kunne ikke som sædvanligt bevæge sig hen til Frans Beckerli for at få ham til at stoppe, hvis han var gået i gang med en rigelig lang guitar solo. Da Frans igen var gået i gang med en 10 minutter solo, fortæller Kim Larsen, kom Jønsson hen og råbte ind i øret på mig, stans ham! Så måtte jeg gå over til Frans og sige, at jeg skulle hilse fra Jønsson og sige, at nu skulle han stanse. Efter koncerten blandede bandmedlemmerne sig med beboerne, og Kim Larsen havnede med en bajer i Hesteklaus' øltelt. Hesteklaus' øltelt var ligesom for dem, der drak øl, og så var der dansk te-telt, som var for dem, der røg hash, eller det, der var stærkt. Hesteklaus gjorde et stort indtryk på Kim Larsen. Han var klædt som Christian den anden og havde en høne på den ene skulder, husker Kim Larsen.
Han gik rundt og drak bajer og deklamerede sine digte. Kærlighed på dexedriner, og lad os tage hul på en ny dame. Faktisk var det en af de første gange, jeg mødte den særlige blanding af drukkenbold og poet. En type ligesom Mogens Mogensen, der senere var med til at skrive mange af Gasolins sange. I Thylejren og i det hele taget i den tid, var der plads til tosserne. Det karakteriserer altid de frigjorte tider. Fra Hesteklaus' øltelt endte Kim Larsen sammen med en dame i et af de små telte i lejren. Og dermed kom også han til på egen krop at mærke en af de mørkere sider af de frigjorte tider i Thy. Allerede et par dage før havde en af lejrens ledere, Niels Holt, måtte køre en 14-årig pige og hendes tre samlejepartnere til behandling for gonoré i Thisted. Og efter en uge i lejren begyndte gonoré-tilfældene at ligne en epidemi. Jeg kom sgu hjem fra Thy med en gunner, fortæller Kim Larsen. Først begynder det at klø, og som den gode Peter Ingemann siger, klør den i dag, så svirer den i morgen. Det var ligesom at pisse glasskår. Jeg forhørte mig hos det mere erfarne Bjørn Ulebjerg, trommeslageren i bandet, og han var ikke i tvivl. Det var en gunner. Jeg var ikke nogen Don Juan dengang, eller ikke dengang, og så jeg ved med sikkerhed, at jeg havde den med hjem fra damen i Thylejren. Da jeg kom hjem til København, måtte jeg gå den tunge gang til klinikken på Rudolf Bergs Hospital, der lå lige ved siden af Tivoli. Jeg sneg mig derind og op ad trapperne, fuld af skam. Alle ville jo vide, hvad der var galt med mig, hvis de så mig på derhen. Bare jeg ikke mødte nogen, jeg kender, tænkte jeg. Så åbnede jeg døren. Inde i venteværelset sad halvdelen af Thylejren og spillede guitar og røg chat. Hej Kim, råbte de alle sammen. Tak skal I have. Vi plejer normalt at spille to sæt, ligesom til en rigtig koncert. Og andet sæt bare så ved der, hvor der bliver mere mulighed for dialog med publikum. Så det er der ikke så meget tid til i dag. Det var ikke kun skæg og ballade det hele, og det er jo også sådan, at ja, det troede jeg måske oprindeligt, at min intention var faktisk at skrive en lille og sjov og livsbekræftende og visionær bog om hippierne. Da jeg så først gik i gang og begyndte at tale med hippierne, så fandt jeg ud af, at den historie var nok i virkeligheden ikke kun så lys. Og på et tidspunkt, da historien voksede, både i omfang, så det blev ikke, sådan en helt lille bog, men også indholdsmæssigt begyndte at tage en anden farve, så fik jeg ideen om, at den bog, jeg oprindeligt ville have skrevet, den glade og visionære og kærlighedsfulde bog, den ville jeg stadigvæk gerne skrive, det er altså nummer et her. Så var der altså også nogle mørkere sider, som nogle af hippierne gjorde mig opmærksom på. Og det handler meget om at se nogle sider af mennesket, når mennesket bliver sat fri på en mark i Thy, som ikke var så kønne. Noget af det kunne handle om, at man pludselig, når det blev koldt om natten, så var der nogen, der stjal hinandens soveposer. Altså det er sådan ubehageligheder i det små. Og så var der stofferne. Der var mange stoffer i omløb. Især de bevidsthedsudvidende stoffer senere begyndte at nogle af de mere ubehagelige stoffer også kom til. Der var rigtig meget LSD, og en af dem, der tog rigtig meget LSD, det er ham, der er på forsiden af den her bog, Provo Knud. Og han er på forsiden af den sorte bog, som I kan se. Og for lige at fortælle jer tricket, så er det sådan set inspireret af det symbol, som hippierne, kan man sige, genindførte, det 2000 år gamle kinesiske visdomstegn, yin-yang-symbolet, som ligesom fortæller, at der er ofte både en sort og en hvid side af ting, og der er måske endda selv i det sorte en hvid prik, og i det hvide en sort prik. Som I kan se, så er der altså også en hvid prik på forsiden af den sorte bog. Der er nogen, der tror, det er en fuldmåne, men det kan man jo også se. Stofferne var især en af de mørkere sider af, eller det som der skete med nogen, der tog måske for mange stoffer, er en af de mørkere sider af historien. Og
Provoknud er på forsiden af bogen, fordi han repræsenterer en af de historier, jeg fortæller, som ender så ulykkeligt, som den næsten kan gøre. Det, der er specielt ved Provoknud, det er, at han faktisk i starten var sådan en slags symbol på hippietiden. Her er han på Thylejren. Han var kendt for ofte kun at være iført et lændeklæde, og det smed han så også tit, når han strippede til nogle af hippiekoncerterne og spillede på sin fløjte. Og pressefotograferne var vilde med Provoknud. Provoknud var der altid, så han har det hele taget været sådan en figur, der meget dengang repræsenterede hippiedrømmen. Han tog ufattelige mængder af LSD, og i Thylejr avisen, der kom en avis hver dag, kan man se, hvordan han i højere og højere grad begynder at tro, at han er en eller anden form for Gud, eller en eller anden form for Guds søn, måske en genfødt Jesus. Og der, hvor det så går alvorligt galt for ham, at det er sådan set allerede ved at gå alvorligt galt, hvis man tror, man er Gud eller Jesus. Men den metode, han så griber til, det er, at han tænker, hvad gør den hvide Gud? Den hvide Gud skal selvfølgelig udrydde det sorte i verden. Og hvordan gør man det? Ja, man kan jo starte med at slå nogle af de sorte ihjel. Så Knud, han laver en dødsliste over mennesker, som han vil have slået ihjel. Og en af dem, han, som står øverst på listen, det er faktisk en af hans gamle venner. En anden hippie, der hedder Jørgen Salling, og normalt bliver kaldt for Cola. Og Provoknud bilder sig på en eller anden måde ind, at det her menneske Cola, som alle, jeg har talt med, beskriver som et hjertens godt menneske, der mest af alt lavede mikro-makro, altså den tids hippie-vegetarmad, og var sød ved alle mennesker. Men Provoknud får sig på en eller anden måde bildet ind, at Cola er den onde, og at Cola ovenikøbet har slået Provoknuds tidligere kæreste Berit ihjel. Så hans første aktivitet som den hvide Gud er altså, at han skal ud og slå Cola ihjel. Og den historie skal I høre nu. Op en dag og har besluttet sig for, at det er i dag, han vil tage op til den hytte oppe i Torpekøbhegn nord for København, hvor Cola og en anden flok hippier bor i en spejderhytte. Knud tog linje 6 fra huset, altså huset, der stadigvæk findes i Magestræde i København, til Hans Knudsens plads, hvor han ved nitiden om morgenen skiftede til en bus mod Hillerød. Han stod af på Kongevejen og gik af den grusbelagte vej ind i skoven ved Torpekøbhegn. Inde i hytten kunne han ikke finde Cola på hans værelse, men han bemærkede, at de fleste andre lå og sov. Da han gik udenfor, så han vennen stå alene ved bålpladsen. Med fotografiet af sin ekskæreste Berit i hånden, gik han over mod Cola. Jørgen Salling, alias Cola, var denne tirsdag morgen stået op før alle andre i hytten. Han havde været ude at samle brænde, så han i det gode vejr kunne stege brune ris til morgenmaden på bålpladsen. En måned før var Cola blevet far, men barnets mor, den 19-årige Jytte, havde slået op med Cola et par uger før fødslen, fordi han insisterede på, at den skulle gennemføres inde i skoven uden jordmor og læge. I stedet var Jytte flyttet hjem til Herning for at føde. For det meste var Colas madlavning baseret på ris og andre vegetariske ingredienser. Også da hans mor og far, som boede i København to dage før havde været på søndagsbesøg i hytten, havde han serveret mikro-makromad. Cola opdagede først Knud, da han stod ved siden af ham,
forklarede Prove Knud senere politiet. Knud rakte fotografiet af sig selv og Berit frem mod ham og spurgte, om han kendte den her kvinde. Inden Cola nåede at svare, stak Knud en dolk hårdt ind i venstre side af ham. Jeg stak efter hjertet, forklarede Knud senere. Jeg var jo ikke kommet for at stikke ham i hånden. Knivstikket gik gennem venstre nyre, mavesæk og lever og ind i mellembolsmusklen. Stærkt blødende lykkedes det Cola at flygte ud på vejen og over til nabohuset, hvor keramikerægteparet Margrethe og Palle Dybdal boede. Parret kendte hippierne, som de er til lånte lidt penge. Knud har stukket mig! Han kommer! Hviskede Cola til Palle Dybdal, inden han sank sammen inden for døren. I det samme hørte Palle Dybdal løbende trin, der nærmede sig, og han skyndte sig at låse døren. Knud prøvede at sparke døren ind, og Palle Dybdal slæbte møbler hen foran. Gennem et vindue kunne ægteparret se Knud løbe rundt udenfor med en blodig kniv i hånden. Knud skreg og udstødte uhyggelig lyde, mens han løb rundt om huset og forsøgte at komme ind. Mens Margrethe Dybdal ringede efter politiet, forsøgte Knud at trænge ind i værkstedet, der lå op af huset. Jeg gør jer ikke noget, råbte Knud. Jeg vil have fat i Cola. Han har dræbt min kone. Han skal dræbes. Han er selv morder. Kort efter ankom både politi og ambulance til stedet. Ambulancefolkene fandt Jørgen Salling liggende i en blodpøl på gulvet i værkstedet. På gårdspladsen udenfor løb Knud stadigvæk rundt med den blodige dolk i hånden. Han har dræbt min kone. Nu skal han dø. Jeg håber, han krasser af, råbte Knud og lå hysterisk. Han afleverede frivilligt dolken til politibetjentene, da de bad ham om. Jeg håber, du dør af det, råbte Knud flere gange, da Cola blev båret ind i ambulancen. Jørgen Salling døde faktisk kort efter kl. 10.38 på Centralsygehuset i Hillerød af indre blødninger. Beboerne i nabohytten var blevet vækket af sirenerne, men da de fandt ud af, at et drama havde fundet sted ved keramikerægteparets hus, var både Cola og Knud allerede blevet kørt væk. En eller anden fortalte, at Knud havde danset ekstatisk, da politiet nåede frem til gerningsstedet. Knud blev kørt til politistationen i Hillerød, hvor han opgav sin adresse som det nye samfunds funktionærbolig i huset, og sin stilling som sheriff samme sted. Han forklarede, at Cola havde dræbt hans kone, og at liget kunne findes i Sortemosen i Tokkekøbenhavn. Det er det eneste rigtige, jeg nogensinde har gjort, gentog han flere gange. Gud havde givet ham opgaven med at slå Cola ihjel, og han havde i løbet af natten drømt hele forløbet omkring drab. Straks efter, at Knud var blevet afhørt ved et grundlovsforhør, blev han tvangsindlagt på Statshospitalet i Nykøbing Sjælland. Det var godt, jeg fik taget livet af ham, sagde han til betjenten i ambulancen på vej mod Nykøbing. Vejret blev godt bagefter. Vejret blev godt bagefter. Gasolin, som kendte Proveknud, har skrevet en sang på deres anden plade, og den slutter sådan her. Vinden suser, Prove Knud, var du Allah eller Gud? Du som dansede og sang, hvem hører nu din fløjtes klang? Hey Knud, her står vi nu, hvad gør de nu ved dig? Hey Knud, slog du Satan ihjel, eller var det dig selv? Det var jo ikke en helt så sjov historie som de første to. Og faktisk har vi nogle gange, hvor vi har været ude og optræde, tænkt, at først starter vi med nogle af de sjove historier fra Hippie 1. Og så i anden halvleg, der tager vi et par af de mere dystre historier fra Hippie 2. Så fandt vi ud af, at folk blev i vældig godt humør i løbet af første sæt. Og så efterlod vi nogle gange en meget sådan trist og lidt sådan mørklagt forsamling, når vi sluttede af. Og det har vi selvfølgelig ikke lyst til.
Så jeg lover, at vi nu lige tager et nummer mere til sidst fra, fra Hippie 1. Så vi ikke, det vi er begyndt at gøre, vi skyder ligesom lige en sjov en ind fra Hippie 1, for ikke at efterlade af den stemning. Der var også nogle gamle hippier, som synes, at jeg burde have nøjes med at skrive Hippie 1. Det var ligesom den historie, som de synes var den vigtige at få fortalt. Det var sådan set også den historie, som sagt, jeg havde tænkt mig at skrive i begyndelsen. Vi vender til sidst her tilbage til Hippie 1. Er vi alle sammen enige om, at det er historien om supermarkedet, vi skal høre? Det er sådan set en meget... Det er et eksempel på den meget opløftende karakteristika ved hippierne, som Tømmer Claus også var citeret for i det første kapitel. Altså, man får en idé, og så omsætter man den til handling. Der er ikke så meget med, at man først skal søge om tilladelser, og søge om fondsstøtte, og søge om det ene og det andet. Faktisk var det sådan, da Thylejren blev sat i værk, at man indkaldte til et pressemøde i maj i København, og udsendte en pressemeddelelse, hvor der stod, at 4. juli, der starter altså et nyt samfund oppe i Thy. Så var der en dybdeborende journalist, ville vi kalde det i dag, fra Berlingske Tidende, der tænkte, det tjekker jeg lige. Nu ringer jeg til borgmesteren i Hanstholm, som det her område hørte under, og spørger, om de har fået tilladelse til at starte et nyt samfund oppe i hans kommune. Og det havde de ikke. Altså, der var ikke indsendt en eneste ansøgning om lov til at lave et nyt samfund, inden man gik i gang. Men det sjove er så også, at borgmesteren i Hanstholm, han sagde, at han havde ikke set nogen ansøgning. Så han anede ikke noget om, der skulle starte et nyt samfund i hans kommune. Men han tilføjede også straks, og det ødelagde jo lidt Berlingske journalistens historie, at de var da velkomne. Der var masser af plads. Det kunne da kun være spændende, hvis der kom nogen op og lavede et nyt samfund. Men den her meget venlige modtagelse fra Hanstholm-borgmesteren, og i øvrigt senere også fra politimesteren deroppe, den var faktisk karakteristisk for de første par måneder af Thylejren. Der var en enorm nysgerrighed, og også en vis åbenhed. Tusindvis af lokale, altså nogle gange var der jo flere, nogle gange var der 10.000 turister ind og kigge på hippierne i Thylejren, hvor der måske kun i periode boede 5, 6, 7.000. Så antallet af nysgerrige naboer og lokale og tilstrømmende var nogle gange større end dem, der var i lejren. Så der var faktisk en enorm stor nysgerrighed. Der, hvor det tippede det hele, og det kan man så læse den triste historie om i bogen, det var, da nogle københavnske kunstnere, som også boede i Thylejren, de besatte Hjardemål Kirke, som lå et stykke vej fra lejren. Og det skulle de altså aldrig have gjort, fordi kirkerne skal man ikke lige røre ved i sådan et gammelt intermissionsk område. Så der kom det simpelthen til krig mellem de her kunstnere på den ene side, og så lokalbefolkningen på den anden. Så politiet måtte lægge sig imellem og simpelthen forsvare de her kunstnere fra Thylejren. Og efter det, fordi at lokalbefolkningen troede, at den her kunsthappening med at besætte kirken, den sådan set kom fra Thylejren. Det gjorde den ikke. Det var en kunsthappening fra nogle københavnske kunstnere i kredsen omkring Bjørn Nørgaard og Per Kirkeby. Men det lykkedes aldrig at forklare, at Thylejren ikke havde noget med den besættelse at gøre. Og det betød simpelthen, at fra den ene dag til den anden, der vendte den stemning fuldstændig. Og lejren langsomt tømt, og de sidste uger levede Thylejrens, dem der boede i Thylejren, faktisk under trusler fra anonyme breve osv., om at der ville komme lokale mennesker og tæve dem alle sammen, kastrere dem og brænde hele lejren af. Så det er også en af de steder, hvor det til sidst virkelig tog et ubehageligt turnaround, og historien blev lidt mørkere, end den var i starten. Nu fik I logget mig ind på det mørke igen. Jeg var på vej over til at fortælle den gode historie om dengang Thylejren, eller hippierne igen beviste, at der var kort fra idé til handling, på samme måde som der var meget kort fra Claus og jeg fik idéen om, at man skulle lave en lydbog, og så gik Claus sådan set bare i gang, selvom man ved nærmere eftertanke kunne have tænkt, at det var et umuligt projekt at lave alt det her musik. Men nogle gange, når man går i gang med et umuligt projekt, uden at vide, at det er umuligt, så kan det jo gå så godt, at man faktisk får det gennemført. Hvis man havde vidst, det var umuligt fra starten, så var man ikke gået i gang. Det synes jeg er et af de mest positive træk ved hippiebevægelsen, at man bare gik i gang. Og da der er et stykke inde i Thylejren, nu skal jeg lige se, hvad dag vi egentlig er nået hen til, da man bygger studeret på dag 18, da der var gået et par uger i Thylejren, og man måske havde regnet med, at der kom 1.000 eller 2.000 mennesker, og nu kom der så i stedet for 6.000 eller 8.000, så var køen ved den lille bitte købmandsbutik inde i lejren efterhånden blevet flere timer lang. Og så sad man altså et fredag aften og diskuterede, hvad man skulle gøre ved det. Og der var vel kun én ting at gøre, det var at bygge et stort supermarked. Og så var der en af folkene i lejren, der hed John Sylvest,
og som var lidt af en plattenslag, og viste sig senere. Han var i hvert fald god til at bilde folk historier ind, og han tog så ind til tømmeren i Thisted næste dag, og bildte ham ind, at han var en kendt filminstruktør, og at han lige havde fået en kæmpestor pris, så han kunne roligt give ham en masse tømmer på kredit, og den hoppede tømmermesteren, eller tømmerhandlens direktør altså på, så han kørte kæmpe læs af brædder og værktøj og alt muligt ud i Thylejren. Og i løbet af 2 dage, der byggede lejrens indbyggere altså simpelthen et supermarked. Og tirsdag morgen var byggeriet færdigt, og nu skal vi høre om indvielsen af supermarkedet, som fandt sted på dag 18, onsdag morgen. Onsdag morgen bevægede en sælsom procession sig ind i det nyåbnede supermarked. Under Søren Købmands ledelse havde byggeholdet hele natten arbejdet med at få båret varerne fra den gamle lille købmandsbutik og ind i den store nye bygning. Og nu skulle indvielsen finde sted. På grund af det efterhånden ganske venskabelige forhold mellem en del af lejerdeltagerne og en del feststemte fiskere fra Hanstholm, blev 2 af fiskerne, Frede og Daffy, valgt til at føre an i indvielsesceremonien. De indvilligede begge 2, selvom de havde tilbragt hele natten i Heste Claus' øltelt. Trods de 25 km mellem Thylejren og Hanstholm Havn, ankom dagligt en mængde fiskere, hvis fribytteragtige syn på tingene har vist sig at matche i overraskende grad med forholdene i lejren, som journalisten Niels Ufer fra Information formulerede det. Efter at have været på havet nogle dage, kunne fiskerne ofte omsætte garnets indhold til mange tusind kroner, og nogle stykker investerede gerne en del af indtjeningen i øl hos Heste Claus, afvekslende med et glas guldkakao fra tømmer Claus' bål. Og guldkakao var karakteriseret ved at indeholde 0,5 gram hash per glas. Da Daffy var den af fiskerne, der var bedst skåret for tungebåndet, fik han æren af at klippe snoren over til det nye supermarked. Udstyret med en tromme marcherede Daffy derpå ind i butikken i spidsen for en procession, der foruden byggeholdet bestod af Frede og en violinspiller til lyden af sagte trommevirvler og marseillaise. Efter at have erklæret supermarkedet for åbent og modtaget en buket blomster af Niels Ufer, opfordrede Daffy højtidligt Frede til at foretage det første indkøb. Frede kastede en formand på disken og bad om en kasse øl, som han løftede op på skuldrene og marcherede ud af butikken med. På grund af sin almene tilstand snublede Frede imidlertid og tabte hele kassen op af forretningens dørstolpe, hvorfor der flød øl fra en del knuste flasker ud over gulvet. Alle tilstedeværende var enige om, at en dåb ikke kunne forløbe mere heldigt. Fiskerne satte sig sammen med arbejdsholdet i en rundkreds uden for butikken for at drikke de resterende øl, mens Daffy blev bedt om at forklare, hvorfra han havde sit lidt mærkelige navn. Jo, fortalte Daffy, det var en juleaften i Hanstholm. Vi havde været ude for at få et par pilsner og skulle på et tidspunkt hente et par kasser mere. Til transporten brugte vi en af havnens transportvogne,
hvor man kan stå på ladet og styre vognen ved hjælp af en stang. Så kom vi op fra en bakke med alle kasserne, og vognen begyndte at køre meget stærkt. Måske sådan en 60-70 km i timen ned ad bakken. Desværre passerede vores vej en hovedvej med fuld stopskilt, så da farten steg og steg, blev jeg lidt betænkelig. Daffy diskuterede med de to andre på vognen, Stygge Ulv og en anden fisker, der var meget lille, om de skulle springe af og dermed formentlig miste alle ølkasserne. Da den lille fisker valgte at hoppe af, holdt Stygge Ulv imidlertid fast i ham, og både vogn og ølkasser og fiskere strøg over hovedvejen uden sammenstød og endte foran sømandshjemmet, hvor en præst i fuldt ornat var på vej ud. Præsten begyndte at himle op og sagde, at han ville tilkalde politiet, fortalte Daffy. Er det ikke noget pjat? Bare fordi man kører med et par pilsnere på en vogn? Jo, det mente de andre foran supermarkedet også. Men hvad nu med den her forklaring på, hvorfor han hed Daffy? Nå ja, svarede Daffy. Det var fordi, at hele vejen ned ad bakken stod jeg og læste i Daffy-bladet. Senere kom navnet ligesom til at hænge på mig. Vi siger tak for i eftermiddag, men for at I kan gå hjem i en god, rolig udgave af hippiestemningen. Faktisk sad jeg herovre inden koncerten og tænkte på, at det der sted derovre, vi sad i kaffebaren med reggae-musik og solskin, det minder mig faktisk om nogle eftermiddage i Thylejren nu om dage. Jeg har været der en del de sidste par år. Og om sommeren synes jeg, det er et rigtig dejligt sted at være især. Og der sidder man så og drikker en øl, eller ryger lidt, og solen skinner, og så kommer der reggae-musik ud over fra caféen. Og det eneste, der manglede herovre på jeres mark, det var faktisk den der søde røg af pot, der ligesom altid lå over Thylejren om sommeren. Ja, der har været. Der var ikke så massiv røg, synes jeg, som jeg har oplevet i Thylejren. Den slags stemning er jo noget af det smukkeste fra hippietiden, og måske kan Claus fører os lidt tilbage. Vi slutter nemlig med en lille smule på blæseinstrumentet. Tak for i aften.
Tak for i dag. Og må jeres Gud være med jer.